Hej, kendt her for bekendt. Den her video det er simpelthen en gennemgang af beregning af 12-dBs filter. Så der har vi nogle forskellige muligheder i forhold til 6-dBs filter, hvor der kun er Butterworth. Her har vi nogle forskellige type topologier, som man kalder det. Det er simpelthen hvor meget, at der bliver dæmpet i dele frekvensen. Men det er et meget mere komplekst emne, jeg ikke vil komme ind på. Bare lige for at give jer et værktøj her til, hvordan man beregner et 12-dBs filter. Så 12-dBs filter bestående af til diskanten, til det er en kondensator i serie, som I kan se her, og så en spole i parallelt hen over diskanten. Og det modsatte for basenheden, så altså en spole i serie og en kondensator i parallel, som den modsætning. Og noget andet, vi skal lægge mærke til med hensyn til 12-dBs, det er, at du har en fase, et fasedrej, der gør, at se her, her er vi plus terminalen, det er, at diskanten skal kobles i modfase. Sæt nu et ekstra delfilter på her, og således at du havde et bondpasfilter her, altså som mellemtone, så vil det så være mellemtonen, der vil være i modfase. Men lad os holde os her til den her, så bare husk, at hvis du har et tovejs 12-dBs filter, er at koble diskanten i modfase. Så her har vi formen simpelthen, så det er 1 divideret med det her lange produkt her, som er 2 gange pi. Jeg har ikke pi tegnet, ellers så er det bum bum, og så sådan en sjov lille krølle ovenpå. 3,14, du behøver ikke alle decimalerne, så super nøjagtigt behøver det ikke at være til det her. Så bare 2 gange 3,14. Z, det står for din impedans, altså på din højtalerenhed. I dag bruger vi eksempler med 8 ohm. Det kunne være en 4 ohms enhed, så skulle stå 4 her i din formel. Filtertype. Den er så lidt anderledes i forhold til vores 6-dBs filter. Det er en faktor, der er kommet med her, som for 12-dBs filter. Og det viser jeg herovre. Så simpelthen, hvad type filter afgør, hvad faktor, der skal sættes ind her, hvor meget der skal dæmpes med. Og Linguist Riley er det, som dæmper mest. Og det gør, at det vil blive et meget præcist filter, hvor Chebyshev er noget, som man typisk bruger til subwoofer, tillader lidt voldsommere udsvingninger, så det knurrer selvfølgelig lidt mere, men det vil gøre sådan noget som diskanter med nogle tone vil blive måske kunne nemt hen og blive lidt for mudret, og derfor så er Linguist Riley noget, der ekstremt meget brugt omkring hi-fi. Så det har vi brugt til vores regneeksempel herover. Så for D skal du indsætte 2, og så er din delefrekvens, som i det her tilfælde vi har valgt at være 3000 Hz, og den indsætter vi så her. Lad os gå over her til, der er vi nu her i den formel her, vi selv brugte. Se her, de 8 ohm. De 2 for vores filtertype, og 3000 for vores delfrekvens. Det giver os det her resultat. Og hvis vi tæller nullerne her, så har vi på det tredje nul her, der har vi milli. Og 3 nuller mere nede, der har vi mikro. Og kondensator er jo måleenheden farad, så det giver 3,32 mikrofarad. Så lad os se her, vi er enige i vores software her, se om det hænger sammen, og det kan vi jo se, det er jo ret præcist, ja.
3,32 mikrofarad. Og som I kan se, så er det samme både på C1 og C2. Det eneste forskel det er, at for diskanten der ligger den kondensator i serie, og i for bassen ligger den i parallel. Så det er simpelthen for Linkvist Riley. Og hvis du gerne vil se, hvad det vil være med Butterworth, så i stedet for det her af 2, så er det 1,414, du bare indsætter på D's plads, og så får du en Butterworth-beregning. Så lad os gå ned til at beregne vores spole, og der er det de samme værdier. Z for vores impedans, altså 8 ohm i vores tilfælde her, og så D, det er vores filtertype, og igen har vi til vores regneeksempel herover, vi satte 2 for Linkvist Riley. 2 gange pi, altså 2 gange 3,14 gange vores delefrekvens på de 3000 Hz. Boom, lige her. Og det giver så alt i alt 0,00085. Og se her. Så her har vi igen milli. Og så hernede kommer mikro, så vi kan se, det er 0,85 den milli Henrik. Og det kigger vi herovre, og det passer nøjagtigt, lige præcis. Og så beregner du simpelthen et 12 dB filter, og tager og du kan vælge dine 4 forskellige topologier her. Så igen, Chebyshev er noget, som du typisk vil bruge til en SOP, hvor man lærer det vibrere lidt mere voldsomt omkring delefrekvensen, tillade nogle peaks og noget lidt kraftigere udsving, hvor Linkvist Riley er det, der er det mest kontrolleret, man vil være stjæle alt for meget energi til en subwoofer. Og lad os lige kigge en tur på trevejsfilteret her. Og der kan vi se, at vi har vores bondpassfilter på koblet ind her med mellemtonen. Det skal også være i modfase. Plus signalet her på terminalen går til minus på mellemtonen. Og så har vi simpelthen selve bondpassdelen her, hvor vi har en højpassdel her, og vi har en lavpassdel her tilsvarende. Vi har en højpassdel op her, og en lavpassdel. Ved bondpass har vi jo simpelthen begge to ved det, vi skal lave en delefrekvens to steder for mellemtonen. Og hvis vi går ind og kigger på højpassdelen her, kan vi se, at den er forblevet nøjagtigt den samme med 3,3, og det er 0,85 millihertz. Så uændret der. Det hvor du kan se, at der er nogle ændringer her til værdien, når du ser C3 hernede er 3 mikrofarad i stedet for 3,3, skyldes simpelthen den højere modstand på grund af de flere komponenter. Men du, det er altså helt fint, at du holder dig til regneformen her og bruger de værdier. Det er der mange, der gør med fint held. Vores software her tager højde for den modstand, der ligger igennem de her komponenter, og dermed en anelse mere præcis. Og vi er selvfølgelig glade for at hjælpe dig, hvis det er, at du sender et projekt til os, så skal vi fint beregne det til dig, men det her, det kan give, de her regneformer her, kan jo give en fantastisk god indsigt i, hvordan man lige ved hjælp af en lommeregner, kan komme frem til et nogenlunde præcist resultat. Så lige for at ridse op, så dit C2 her, som du kan se, og din L2, det er simpelthen, hvor du bruger de, vi har valgt 300 Hz her som lavpas, altså til basenheden her. Så der bruger du simpelthen bare 300
til at beregne C2 og L2 her. Og så bruger du 3000, som var højpasdelen, til at beregne L3 og C3. Så det er lige kort fortalt. Tak for at I kiggede med her. Ha' det godt. Hej.